at selvom Ida altså, har prøvet det nu i den yngste gruppen, så kunne hun få rigtig meget ud af det, og det tror jeg egentlig galt dem alle sammen i mellemgruppen. Og så er det bare noget andet, man kan med de helt store. Ja. Så jeg tror egentlig, at de ville få super meget ud af det, hvis man kørte det fast. Men jeg tror, det er vigtigt, at det er både hjemme og i børnehaven. Ja, det skulle jeg nemlig også til at spørge om. Ja. Okay, det tror du da. Det tror jeg. Ja. Altså, jeg tror virkelig, at det er vigtigt, at forældrene er med i det, og de også læser dem børnene. Fordi ellers så kan det være svært måske at se en mening med det. Altså nu har vi fået lov til at mærke det på vores egen krop, og kan også drage nytte af det nu, selvom vi ikke laver spil i øjeblikket. Ja. Så gør vi jo lidt alligevel. Ja, det kommer ind naturligt sådan i dagligdagen. Fordi vi har lavet det i 20 uger, så er der, vi kan jo ikke huske alle opgaverne, men vi kan jo godt huske noget af det. Ja. Så det bliver bare mere en naturlig del. Mm-hmm. Ja. Når jeg vil, altså synes du det ville være realistisk, at det foregik som det gjorde nu, ligesom, altså at det var lige så mange gange om ugen, eller skulle det være færre gange om ugen, hvis det blev permanent? Altså jeg tror egentlig, at det er realistisk at sige, at det kører på samme måde, som det har gjort, med 2 gange om ugen. Som mål, og så kan det godt være nogle gange, at det så kun når at blive en enkelt gang om ugen. Okay. Fordi jeg tror, at hvis man sætter et mål, der hedder 1 gang om ugen, jamen, så kan man måske kan man bedre overskue det, men måske kan man også risikere, at så får man ikke engang lavet den ene gang. Ja. Og så tænker jeg et eller andet sted, altså i forhold til lektier, når de er i skole, der er det jo det hver dag. Altså, så jeg tror egentlig, det er lige så meget en vane, at man siger, at vi skal læse 2 gange om ugen. Ja. En halv time. Ja, en halv time, så det er sådan til at have, altså, og en af udfordringerne var selvfølgelig også, at det kunne være svært til sengetid, for så var de for trætte. Ja. Men det er jo også en vane at få lagt ind, når vi er hjemme fra arbejde. Ja, så det er en vane, der skal lægges ind, det og så tilpasser man. Ja, sådan, og så kan man det godt. Ja. Okay. Synes du stadig, at det skulle foregå både for de 3-årige børn og de 5-årige, sådan alle aldre? Ja. Eller, okay, det synes du? Det synes jeg, og det er simpelthen fordi, jeg tænker, at de får så meget ud af det på hver deres niveau. Ja. Fordi, jamen det tænker jeg jo også, at selvom nogle af dem var vildt svære til de 3-årige, de opgaver, der var, så tænker jeg alligevel, at der skulle være til dem alle 3 aldersgrupper. Okay, ja. Så jeg tror bare, de får noget forskelligt ud af det. Ja, de får virkelig forskelligt ud af det, og de vil rykke sig hver gang. Ja. Tænker jeg. Okay. Har du noget yderligere, du vil tilføje? Noget, du synes var ekstra godt, eller ekstra dårligt, eller noget? Altså, nej, det tror jeg ikke. Jeg tror egentlig, altså vi var bare rigtig glade for, at vi overhovedet fik lov til at være med, og vi var så heldige, at vi ikke kun var en kontrolgruppe. Ja. Det var vores største skræk, at vi endte der. Og så at vi fik lov som forældre at være med os. Jeg synes egentlig generelt, at det bare har været rigtig godt. Og hårdt, men super lærerigt for os alle sammen. Ja.